Det viser sig faktisk, at langt de største konflikter, som børn og unge har med deres forældre, de handler om skærmtid. Og den diskussion, den kører uden ret meget viden, men med rigtig mange meninger. Jeg vil gerne være med til at skabe den viden, som gør, at vi kan have den diskussion på en fornuftig måde. Jeg hedder Andreas Liebroth. Jeg er ansat på Aarhus Universitet, hvor jeg forsker og underviser i alt muligt, der har med spil og sociale medier og online-livet at gøre. Dansk forskning viser, at i 2020'erne, så er alle børn og unge mennesker nogen, som lever online og i det hele taget har et liv, hvor det digitale og resten af tilværelsen flyder sammen. Så det der med at snakke om at være offline eller online, det er lidt en boomer-ting. Og det er det, min forskning i psykologi og leg og design og i det hele taget, hvordan vi mennesker spiller sammen fra dag til dag, handler om. Som samfund, så bruger vi millioner af timer på spil. Og det er åbenbart, fordi spil kan et eller andet psykologisk, som der er næsten ikke noget andet, der kan. Så i mit arbejde som forsker og underviser, så kigger jeg på, hvordan kan vi bruge det til noget godt? Et af de eksperimenter, vi er gang i lige nu, det er at kigge på, hvordan det, at man præsenterer sociale problemer eller konflikter i et spil, får folk til at opføre sig anderledes. Det kan jo være, at hvis man spiller som en lyserød dinosaurus i stedet for som sig selv, at man så bliver mere fjollet, eller man bliver sødere. Vi ved det simpelthen ikke. Men fordi der er så mange, der prøver på at bruge spil til dataindsamling på internettet, til at underholde, til at lære folk noget, så er det mega vigtigt, at vi finder ud af, hvad gør det egentlig, når vi begynder at drysse ekstra lyde og ekstra grafik og ekstra historier oven i noget, som egentlig er ret seriøst. Så det er noget af det forskning, vi sidder og laver lige nu. Da jeg voksede op i 80'erne og 90'erne, så var man lidt nørd, når man spillede spil. Og det var en lille lukket kultur. Det var noget, hvor vi følte os lidt hemmelige og særlige. Men nu er det af gaming og i det hele taget online-liv og fantasy og alt den slags jo kæmpe, kæmpe store kulturting. Så jeg er i virkeligheden en af de gamle røvhuller, som husker ting fra, hvordan tingene var, da jeg var barn. Men nu sidder jeg og prøver på at forstå, hvad tingene bliver til i fremtiden. Hvad er spil om 10 år? Vi ved det ikke, men jeg ved, at det ændrer sig, fordi det er godt nok ikke, hvad det var, da jeg var 10 år gammel.